TV-avisen god aften. Det er i dag fredag den 18. september. Nu til oversigten over dagens nyheder. Danskerne chokeret over Visit Danmark reklame. Udsigt til beskidt balkonti. Wozniacki tabte desværre US Open. Tyre på købmandsbesøg i Washington. Danskerne chokeret over Visit Danmark reklame. Det er i dag kommet frem på Danmarks Radio, at Visit Danmark spiller på folks følelser. Hi, my name is Khan and I'm from Denmark. And this here is my baby boy. His name is his name is August. Reklamen er blevet vist over 4 udsigt til beskidt balkonti. Det er absolut uhumsk, at friske drenge blot er et lille udsyn tilbage. Grunden til, at det nu gøres forbudt, er, at det chikanerer de gamle, og det er uhygienisk at bade med. Vi har spurgt nogle drenge. Hvorfor? Må man spørge, hvorfor jeres bukser hænger sådan? Fordi vi har droppet selerne. Og fordi de danske møer er vilde med det. Hvad synes de om de blottede underbukser? Ja, det er jo simpelthen forfærdeligt. Man kan slet ikke nævne de ord. Underbukser og sådan noget der, det hører til de intime beklædningsgenstande, og dem taler man ikke om. Da jeg var ung, skulle man jo skjule sine underbukser. Og nu er det lige modsat. Jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvorfor de kan finde på det. Er det, fordi de tror, at pigerne synes, det er lækkert? Eller har de simpelthen glemt at tage seler eller livremme på? Ja, jeg ved det ikke. Jeg synes, det burde forbydes simpelthen. Wozniacki tabte desværre til US Open. Den unge mø tabte i gårsdagens finalekamp til møen Kim Kleisner. Caroline pressede godt på, men måtte se sig overvundet af Kleisners suveræne serve. He was playing unbelievable. First set, I couldn't do anything. Danmark ønsker Caroline held og lykke fremover og fremtidige turnering. Tyre på købmandens besøg. I det ganske udland i USA i Washington fik en god købmand uventet besøg af to vildfangne. Shopping on the hoof. First stop for the bull was the fruit and veg. Then a quick run through the breakfast cereal aisle. Vi stiller nu om til Bettina Das. Ja, mange tak for det, Kim Dorf, og nu er det Bettina Das med der. Og så bliver der 17 grader i Jylland og hjemmefrost på Fyn over hele landet. Og 20 grader på Fyn, hvor normalt skulle der fødselsdag, og vi ønsker mange gange til lykke. Og så bliver der 12 grader på Sjælland og lidt skyde i Sverige. Og så siger jeg farvel og hej Kim. Det var lidt nyhederne. God aften.